været hårdt. Ja, nu giver bare gas, Finn. Kom nu. Hej. Vi kan godt kæmpe til det bliver svældigt i den her bakke. Jo. Det er flot, men det er også lidt. Ja. Godt udhold! Vi har generne i det. Værsgo, Søren. Søren, du bliver nummer 2. Ja. Jeg vidste ikke, du var så god. 4-18. Ej, var du god, Søren? Start. Ja, hvad er det med dig? 24. Christian, der var det. Nej. Ja, den er foran. Ja, det er min trusmand. Ja, det er fordi, når vi hører, når nemmere til 3-2-1, Steffen, når vi Peter. hører lyden, så går der lige går et par sekunder. Men 3-2-1, så kan man bare starte frem. Tobias. Så skal man gøre sådan. Ja, Steffen. nej. Og så skal man gøre sådan. Øjnene. Kommer faktisk ikke ud af det. Han er kommet ind. Det var så Esbjerg, der fik de første, eller hvad? Det kom bare. Så tager vi lidt før. Så skal vi bare ringe op, og så nu hører signal, så vi bare tage. Er det okay, eller hvad? Ja, det er derfor super, men jeg starter det. Ja. Det er fint. Får det glat dernede af? Så. Og jeg tænker, så to mere, så du starter, fordi så har vi den der. Så har vi også den der. Ja. Men du logger også ind, så de kommer. Ja. Så kan det ikke. Så jeg bare back op. Ja. Men jeg har været rundt og kigget der og rundt. Det kommer fint der. Det er så de første multiatleter. Men der er ikke meget ude der. Nej, det er det ikke. Man er nødt til at løbe for at holde bare. Christian løber han bare med nogen. Ja, det tror jeg. Er du blevet sat allerede? Det var godt, Bent. Kom så, Bent. Pas på, det er glat. Det er egentlig ondt, jeg så. Han vandt den op afslutning. Ja, det er godt, Ben. Kom så, Ben. Ja, du går ned af. Pas på. Jeg har næsten ingen knæver til at stå og se, hvad det var nu. Der var med i sådan noget startturen, ikke? Der var han med i sådan en 16-årig gruppe. Elementerne går på. Hvis det er længere, så... Forfra? Ja. Kom så, Claus og Annette. Eller du lige røv på dem. Kom så, Freja! Det ser godt ud, det der. I skulle godt par. Sebastian, du hænger lidt i bremsen i dag. Ja. Har du rigtig over? Jeg tror, han er spillet med en lille bil. Ja. Han lærer for ham. Ja. Jeg har ikke meget vildt lidt. Der var faktisk mere vildt, lige i starthåb. Det var der med i morskjøren, men jeg var inde ved eliten her, der sætter meget vildt. Ja. Han er meget ude på det røde i varme. Ja. Så det er ikke, så må de jo komme derover igen. Hold mig dem. Er det ikke ham, der er med ud? Det var det ikke. Men det er det godt. Ja, det må de vel. Ja. Det tror jeg også. Ja, ikke hvor der er det. Ja, det er så faktisk der, der kommer ud og arbejde der. Det er nu af motorvejen. Det er flot, Arne. Det er også meget godt. Sagde det noget om, der var mange pladser? Der var ikke igennem lufthavnen. Det hørte du ikke noget om? Nej, simpelthen sagde bare nu, at vi var 30. Der var nemlig 29 den her. Nå, okay. Nu var det 30. Jamen, det kunne være, det var dejligt. Nå, ja. Det er godt, Ole. Sten. Den anden er faktisk man må ikke stå på en sådan, det er klart. Det er godt. Godt, kom så. Jeg også lige kommet. Jeg gik over med mikrofonen. Så det var jo ikke længe, inden han kommer i mål, ham der Lars. Han var kort mand. Han var kort mand, ja.
Du sagde, du kunne se langt. Ja, det kan jeg også. Han er ryggen over. Ja. 106. 106, ja. Det kan ej, Og så er det frivilligt, ikke også? Bare de ikke gør det, når kommer op. Ja, det er det. Ja, så er det så svært at have alle det. Og så kommer nummer 3, han kommer også. Ja, det er godt. Det er flot. 110. Det er godt gået. Det er flot. Ja, det er flot. Hej. Det er pause. Det er rigtigt, de er top. Ja, 101. 101. Og 108. Og 109. Og 109. Det er rigtig flot. Godt, drenge. Ja, det er fandme godt. Det er rigtig flot. Godt, drenge. Godt klart. Godt kæmpe, Martin. Kan du gøre bånd med? Jo. Det er rigtig flot. Flot. Den er sorte der. Den sorte der, ja. 163. Nå, så må jeg hjælpe. Vi kommer der. Ja, det er godt gået, det der. Rigtig flot. Og nummer 119 kommer nu. Ja, det er godt, Ben. Du er du der. Sådan. Claus, det er 114. Jamen, det er ikke ham, der. Det er ikke ham. Nej, ikke 100. 102. 102. Og 114. Og 113. Og 158. Og 112. Vent, ind her. Ind her, Svend. Ja, det er lige meget. Ellers så skal du tage 2 omgang mere. Ja, tag en tur med, Svend. Det er ikke noget. Nej, så er det ikke. Og man må ikke bakke. Ja. Nej, 151. Uha! Det er godt, Ella. Du er igen. Kom nu! 152. Hvem kommer først så? Kom så, kom så, kom så, kom så! Ja, det er godt. Woo! Fint spurt. Og så kommer nummer 100. Ja, det er godt, Ole. Og så Mogens. Det ser godt ud. 2 omgange under. Ja, de kan jo ikke sige lige måde, så fra kølet. Så det flot. Så det.